1, 2, 3. Det fede ved HHX, det er helt klart det er sammenholdet, vi har, og fællesskabet. Og jeg havde ikke troet, at det ville gå så hurtigt med at få venner i hvert fald. Vi har meget sådan virkelighedsnært undervisning. Altså, man lærer jo ekstremt meget omkring virksomheder. Vi hjælper virksomheder med, hvordan de kan markedsføre sig godt. Vi kan jo rent faktisk bruge det her til noget.